Der er historisk høj inflation lige nu. Renterne på realkreditlån de er i gang med at blive sat op. Priserne på råvarer de stiger. Og så står vi ikke mindst lige midt i en krig mellem Rusland og Ukraine, som også påvirker rigtig mange forskellige områder af verden, inklusiv ejendomsmarkedet. Hvis du gerne vil vide mere om, hvilke industrier og hvilke aktier, der måske har udsigt til at kunne blive ramt hårdest af hele den her konflikt, så kan du se den video, jeg har linket til heroppe. Subscribe til kanalen hernede og tryk på klokken, hvis du gerne vil se flere videoer. Nu skal vi se, om lige nu er et godt tidspunkt at være boligejer. I Danmark der er der forskellige realkreditforeninger, og en af dem det er den her Realkredit Danmark. Og her kan vi altså se, at hvis man skal have sådan 30 års fastforrentet obligationslån, som er det mest normale, når man køber bolig i Danmark, så kan vi altså se, at der er nogle forskellige muligheder her, afhængigt af hvilken rente man vil have på sine obligationer. Og indtil for kort tid siden, der var den højeste rente på de her fastforrentede lån, det var altså 2%, men nu er renten blevet sat op til 2,5%. Det er altså et udtryk for de her rentestigninger, som jeg talte om før. Og det, der er rigtig vigtigt at kigge på, når man skal vælge, hvilken rente man gerne vil have på sit lån, det er at se på, hvilken kurs obligationen har. Fordi grunden til, at man opretter et lån med 2,5%, det er, fordi kursen på 2% begynder at blive for lav. Den er altså kun ned omkring 96. Hvorimod i 2015, hvor jeg købte min lejlighed, der kunne jeg altså få sådan et 2% lån her til kurs omkring 98. Men hvad betyder den her kurs for prisen på en bolig, og hvad er kursen overhovedet? Grunden til, at kursen er vigtig, det er, fordi det er prisen på obligationen. En obligation det er fundamentalt set et gældsbevis. Så når man ejer en obligation, så betyder det altså, at der er nogle andre, der skylder en penge, og de penge de skal betales tilbage med nogle renter. Så når du køber en bolig og låner i realkredit, så betyder det egentlig, at du sælger en obligation. Og til gengæld for det, så får du nogle penge. Og kursen på obligationen det er prisen for den gæld, du gerne vil sælge. Så du kan gå til realkreditinstituttet og så sige, hvor meget kan jeg få af jer nu, for så til gengæld at skylde jer 100.000 kroner med nogle renter på. Og der betyder en kurs på 96, at du får 96.000 kroner udbetalt, for at de har 100.000 kroner til gode hos dig i gæld. Og derfor, når man optager et lån, så er man interesseret i at få så høj en kurs som muligt, fordi det betyder, at man får flere penge ud for hver 100.000 kroner, man skylder. Så jo tættere kursen er på 100, desto bedre er det for dig, når du låner. Fordi kurs 99, det betyder, at for hver 100.000 kroner, du skylder dem, så giver de dig 99.000 kroner ud nu. Hvorimod, hvis du vil ned og have en rente på 0,5%, så får du altså kun ca. 85.000 kroner for hver 100.000 kroner, de har til gode i dig som gæld. Så kan det godt være, at du kun betaler 0,5% i rente ud af de 100.000 kroner, du skylder, men du fik altså ikke 100.000 kroner ud i hånden, selvom du skylder 100.000. Du fik kun 85.000 kroner ud i hånden. Så du har altså mistet 15.000 kroner instantly i det, du optog lånet. Hvorimod herover der får du altså 99.390 kroner ud, så det er altså kun 610 kroner, du mister. Så i stedet for at miste ca. 15.000 kroner per 100.000 kroner, du låner, så mister du altså herover kun ca. 600 kroner per 100.000 kroner, du låner. Så derfor, når man skal vælge, hvilket lån man gerne vil have, så er det altså lidt mere komplekst end at bare at gå efter den laveste rente. Det handler simpelthen om at finde en balance mellem at få så lav en rente som muligt og så høj en kurs som muligt. Og uden at være ekspert på området, så er en lidt en tommelfingerregel, jeg har der. Jeg kan ikke så godt lide, hvis kursen på obligationen den kommer under 97. Så det her med, at 2% lånet nu er kommet ned på 96,65, det er ikke noget, jeg er så glad for. Så umiddelbart intuitivt, uden at have regnet på det, så hælder jeg lige nu mest til et lån eller det her på 2,5% og så få den her kurs på 99. Men hvis jeg rent faktisk stod i den situation og skulle vælge lige nu, så ville jeg tage at regne lidt mere detaljeret på det, inden jeg tog beslutningen. Fordi nogle gange så handler det heller ikke kun om, hvor du kommer til at betale mest tilbage samlet set over tid, fordi penge i dag, de er bare mere værd, end penge er om 10 år. Så afhængigt af, hvad inflationen er i fremtiden, så kan det sagtens være, at det kan betale sig at få flere penge ud nu med det samme, og så betale mere tilbage samlet set, end det kan betale sig at minimere sin samlede tilbagebetaling for enhver pris. Og det er derfor, jeg som udgangspunkt har mere fokus på at finde en god kurs, end at finde den lavest mulige rente. For lige at sammenligne priserne, så kan vi se på Totalkredit, som er et andet realkreditinstitut i Danmark. Og der kan vi altså se, at der er et her 30 år, 2,5%. Det var det, vi kiggede på før. Det er altså også omkring 99 i kurs. Herinde hos Realkredit Danmark, der hedder den 99,39, og herinde hos Totalkredit, der hedder den altså 99,21. Og den med 2%, den hedder 96,63. Det er faktisk lidt sjovt, den er lavere. Hvorfor er tilbudskursen dårligere end den aktuelle kurs? Lad os bare sige 96,70, best case her, og herinde der var den 96,65. Så realkreditinstitutterne ligger altså rimelig tæt, og de her forskelle, der er mellem dem, det er ikke noget, der gør, at jeg vil vælge den ene frem for den anden. Det er meget vigtigt at se på, hvilken konkret obligation man gerne vil have, og så om man vil have afdragsfrihed på eller ej. For eksempel så kan vi se her 2,5'eren med 10 års afdragsfrihed. Det giver en lidt dårligere kurs, end når vi er villige til at betale tilbage på lånet fra start af. Her der får vi altså en kurs ned på omkring 98 i stedet for 99. Men der skal man så igen vurdere det her med, om pengene er mere værd at få ud nu, end det er at få dem om 10 år. Fordi afdragsfrihed betyder, at du ikke afdrager på lånet, du betaler kun renterne. Og det vil sige, at alle de penge, du skulle have afdraget med heroppe,
dem frigør du i din økonomi, og det betyder, at du for eksempel kan investere dem i sådan noget som aktier. Og hvis aktiemarkedet i de 10 år så kan generere et afkast, der er større end forskellen på det, du får ud her i kurs, så hvis vi antager, at pengene ikke bliver brugt på forbrug, men at de bliver brugt på investering, så kan den her mulighed faktisk sagtens gå hen og være mere fordelagtig end den her oppe, på trods af, at du får færre penge ud. Så rent økonomisk, så kan den her afdragsfrihed altså sagtens blive en overskudsforretning, på trods af, at du endda får en lavere kurs herhen. Underforstået, at man selvfølgelig ikke bruger pengene på forbrug, men investerer dem i stedet for. Man skal huske, at der aldrig er nogen garantier, når det kommer til investering. Der er altid en risiko, men det er i hvert fald nogle overvejelser, jeg synes, man skal gøre sig, når man skal stå og vælge mellem de her lån. Det her med at tænke sin økonomi ind i et lidt større billede over en længere tidshorisont, end kun det tidspunkt, hvor man står og skal købe. Måden, det fungerer på i praksis, det er, at bankerne har samarbejder med de her realkreditinstitutter, og så ordner du ligesom det hele igennem banken. Så her er jeg bare lige gået ind på en random bank, Jyske Bank. Det er ikke den bank, jeg selv har. Det er bare lige for at vise dig, at du godt kan gå til din bank og tale om de her ting og prøve at få noget indblik i de her kurser også. Og der kan vi også se hernede, at når vi går ned til det her 30-årslån, så for at få den bedste kurs, så skal vi altså have 0 års afdragsfrihed. Hvis vi så vil have de 10 år, så kan vi få en kurs på 98. Og hvis man så vil have 30 års afdragsfrihed, altså overhovedet ikke betale noget tilbage på gælden, men altså kun renter i 30 år, så ryger man altså ned på omkring 96. Og det ved jeg faktisk ikke, hvor længe man har kunne få 30 års afdragsfrihed. Det tror jeg altså ikke, man kunne dengang, jeg købte min lejlighed. Men måske fortalte de mig det bare ikke. Men det synes jeg faktisk er lidt interessant at prøve at regne på, nu hvor renteniveauet stadig er så lavt, som det er. Det kan være, det er stof til en anden video. Her der kan du få en bedre fornemmelse for, hvad de her renter og de her forskellige renter, de egentlig betyder i kroner og øre for dig. Vi tager et eksempel her med en bolig, der koster 3 millioner, og vi vil gerne lægge det minimale ind, altså 150.000 kroner, svarende til de her 5%. Og reglerne er sådan, at man må maksimalt finansiere 80% af boligens værdi med realkredit, og så er man altså nødt til at finansiere resten som et banklån. Så hvis man kun selv lægger 5%, så skal man altså have et banklån på 15%. Men lad os prøve at se på den her situation. Hernede der kan vi vælge, hvilken slags lån det er, og der kan vi se, der er alle mulige forskellige flexlån, hvor de her F1, F3 og F5, det betyder, at renten den bliver fastsat i 1 år gangen, 3 år gangen og 5 år gangen. Og så bliver renten så justeret, hver gang de her perioder de er udløbet. Og det betyder selvfølgelig også, at man har en højere risiko, fordi hvis renten så stiger helt vildt, så får man så også en højere rente, når den bliver justeret. Et obligationslån, som også er det, de kalder fastforrentet lån, der kan du altså låse din rente fast i 30 år ad gangen. Så uanset hvad der ellers sker med renteniveauet igennem de 30 år, hvor du har lånet, så forbliver dit lån altså det samme. Og her kan vi altså se, med 10 års afdragsfrihed, så svarer det altså til, at vi månedligt har en ydelse på omkring 13.000 kroner. Her kan man så lege lidt med løbetiden, men altså fordi renten er så lav, så giver det ikke rigtig mening at tage noget mindre end 30 år på realkreditlånet. Men altså ca. 12.900 med 10 års afdragsfrihed. Hvis vi så fravælger det, så kan vi prøve at beregne igen. Så kan vi se her, at den månedlige ydelse den stiger til 16.700, så altså med næsten 4.000 kroner. Så ved at vælge afdragsfriheden, så frigør man altså ca. 4.000 kroner om måneden til for eksempel at investere for. Til gengæld så afdrager man jo så ikke på lånet de første 10 år. Det betyder helst, at afkastet fra investeringerne de skal kunne overgå de ekstra renter, man kommer til at betale alt i alt. Og i 2019 der blev lånereglerne også indskærpet ret meget, så det er ikke længere helt lige så nemt at få lov til at få et afdragsfrit lån, som det var tidligere. Så det kan faktisk være ret interessant lige at sidde og lege lidt med de her tal selv, især i forhold til det her med at tjekke forskellen på kurs. Fordi vi kan se her, at uden afdragsfrihed, så kan vi få en kurs hernede på 99. Hvorimod, hvis vi vælger afdragsfrihed og beregner igen, så kan vi altså kun få den på omkring de 98, hvilket er i stil med det, vi så herinde, 99 med 0 år og 98 ved 10 år. Og der kan man se, fordi man tager en større risiko på sin rente, så kan man også få den meget lavere. Så i stedet for 2,5%, så kan man komme ned og få 0,3% i rente. Og det betyder selvfølgelig, at lånet er billigere. Men man løber som sagt også en større risiko, hvis renteniveauet pludselig skulle gå hen og stige rigtig meget. Og noget, der er lidt sjovt, hvis vi lige prøver at gange det her lidt op, hvis vi siger, at vi ligger 20% selv, så skal vi ikke have noget banklån, så der er nemlig noget interessant, jeg lige skal vise dig. Her kan vi se, at den månedlige ydelse på det fastforrentede lån, den er ca. 4.000 kroner højere end på flexlånet herover. Men det, der er lidt interessant, det er, hvis vi ser på deres renter, så kan vi se, at herover der er renten kun på 0,25%, hvorimod herover der er den på 2,5%. Det betyder altså, at den her rente den er 10 gange højere end den herover. Men når vi ser på ydelsen, så er den jo ikke 10 gange højere. Og det er delvis på grund af, at man også betaler noget, der hedder en bidragssats, som altså skal betales oven i renten. Så selv hvis den her rente var 0 og kursen er over 100, så vil det stadigvæk koste penge at have det her lån på grund af bidragssatserne og på grund af nogle stiftelsesomkostninger. Så for at prøve at komme med en opsummering på det hele, så er renten altså i gang med at stige, ser det ud til. Den er allerede steget op til 2,5% på de her fastforrentede lån, fra de her 2%, som indtil for nyligt var det højeste. Rentestigninger det er en af de måder, et samfund kan forsøge at bekæmpe inflation på. Så når inflationen har været meget høj, som vi har set i 2021, så kan rentestigninger netop være en af de stykker værktøj i værktøjskassen, som kan være med til at prøve at sætte lidt en dæmper for inflationen igen. Men der er noget, man skal være opmærksom på, og det er, jo lavere renteniveauet er, desto mere følsomme er boligpriserne over for eventuelle stigninger. Så fordi renteniveauet det stadigvæk er så lavt, som det er lige nu, så vil en stigning på 1 procentpoint, altså fra f.eks. 2,5 op til 3,5,
det vil jo pludselig være en forøgelse på næsten 50% af renten. Hvorimod hvis renten den i forvejen allerede var 10%, og så den steg med 1 procentpoint op til 11%, så var det jo kun en tiendedel, den var steget. Så man kan altså argumentere for, at boligmarkedet lige nu er mere følsomt over for eventuelle rentestigninger, end det har været i fortiden, simpelthen fordi renten den er så historisk lav. Og derfor er det ikke utænkeligt, at hvis vi ser renten gå op med 1 eller 2%, at så vil boligmarkedet muligvis komme til at miste 10 eller 20% af sin værdi. Det behøver ikke nødvendigvis at ske, og der er ingen, der ved, om det kommer til at ske. Fordi for eksempel så kan det godt være, at en forøgelse af renten på 2 procentpoint, det måske kan trække 20% nedad i boligpriserne. Men hvis markedet så samtidig stiger 20% i den samme periode, som renten går op, jamen så udligner det hinanden, og så ændrer priserne på boligmarkedet sig så ikke reelt alligevel. Så man har så mange forskellige kræfter, der trækker i forskellige retninger, og bare fordi renten den trækker nedad, så er renten bare ikke det, der bestemmer prisen alene, den bestemmer prisen i samarbejde med en hel masse andre faktorer, som kan trække i andre retninger. Så derfor skal du lade være med at lytte til alle mulige eksperter, som spår, der kommer et crash, fordi det er umuligt for dem at medregne alle faktorer på én gang. Det er simpelthen bare ikke muligt at lave en perfekt fejlfri vægtning af, hvor meget hver af de her faktorer, de hver især spiller ind på selve prisen. Der er nemlig både renten, der er lønninger, der er inflation, og der er også alle mulige andre ting. For eksempel så står vi lige nu midt i den her krise med Rusland og Ukraine, og hvilken effekt kan det have på økonomien? Paradoxalt nok, så vil jeg faktisk være mere bekymret for, at renten den blev øget hurtigt, hvis vi ikke var i den her situation. Fordi hvis du prøver at forestille dig, hvad det ville betyde at øge renten hurtigt, det er jo nationalbankerne, der kan gøre det. Og hvis den amerikanske nationalbank den for eksempel begynder at skrue op for renten for hurtigt, så introducerer de muligvis en recession, mens de også er i en krisesituation. Og så er der pludselig to alvorlige problemer at deal med. Og derfor kan man måske argumentere for, at de her planer om, at renten den skal hæves, de måske kommer til at blive eksekveret lidt langsommere, end de ellers ville have været blevet. Jeg tror sagtens, vi kan komme til at se nedgang i markedet på måske 10-15%, måske endda 20%, hvis vi er rigtig uheldige. Men hvis markedet skal til at ned med mere end 30% og helt ned med minus 50%, som vi så under finanskrisen, så tror jeg simpelthen, at renten den skal ændres meget hurtigt, og den skal blive meget høj. Men husk, at de tal, det er bare gætværk, det er ikke noget, jeg ved, og det er der højst sandsynligt ikke nogen, der gør. Jeg er ikke økonomisk rådgiver, intet her på kanalen er økonomisk rådgivning, så du skal altid lave din egen research og tage dine egne beslutninger med dine penge. Men nu har du i hvert fald forhåbentlig lidt flere ting, du kan tænke over og overveje, og så håber jeg, at du vil give videoen et like her, hvis den var brugbar. Hvis du godt kunne lide den her video, så tror jeg også, du vil kunne lide den her, hvor jeg taler om inflationen i Danmark, hvor vi ser mere ind i detaljer på, hvilke prisstigninger det er, vi oplever lige nu på forskellige områder. Økonomichefen kan også findes på Instagram. Mit navn er Kasper. Vi ses på internettet.